sagde hun ikke noget? Sagde hun ikke, hvorfor at vi ikke skulle passe ham? Majse Kaj, for fanden, jeg har 200 kroner tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, altså. Og Conny er på nakken af mig, og Bo, han var ved at pande mig ned i går. Hold nu kæft, Stig. Altså, Kaj, vi bliver sgu da nødt til at gå ned og give ham den gamle undskyldning. Du er kræftemme så dum, mand. Har du overhovedet ingen stolthed? Du gør bare, hvad de siger, ikke? Hvis de siger løv, så løver det. Hvis de siger stå, så står det. Hvis de siger sit, så sætter det dig kræftemme. Du er kræftemme så dum, Stig. Kaj. Jo, mand, men du... Hvad er du ikke noget menneske? Du er en hund. Hvor? Kaj. Skrig med dig, din idiot!